Fonzuli? Elinzuli? Elinzuli? Hvad? Hvad laver du? Er du lidt frisk? Er du lidt frisk? Hvad? Er du frisk? Er du lidt frisk? Er du det? Du er en lille gråskæg, er du? Ja, det er du. Du er en lille gråskæg. Ja. Jo, der var du frisk. Nå, der var du frisk. Hvad? Ja, hvad så? Jeg kan ikke filme dig, hvis du bliver ved med at køre det. Det var godt. Sidde pænt lige sød. Ja. Kan du sige hej til Philip? Ja, det var godt. Hej. Hej. Det var godt. Ja. Sådan. Det var godt. Kan du vinke farvel? Vink farvel.